Hold kæft, din fucking idiot! Ja, hej, det er Henrik. Nå, jeg vil bare gerne bestille en tid hos dig. Jeg har nogle ting, jeg gerne vil snakke med dig om. Ja, hej. Goddag. Mit navn er Henrik Montalbjerg. Hej. Hej så. Ja. Værsgo at tage plads i sofaen. Tak. Har du lyst til at fortælle mig, hvorfor du er kommet her i dag? Det er forskellige grunde, fordi jeg er blevet mobbet en del i min skoletid, og som forældre har jeg problemer med dem, og de skal måske skilles nu, så... De fleste forældre er glade for, når deres børn, når deres børn kommer til dem med deres problemer, i stedet for at du... Jamen, jeg snakker aldrig med dem. Jeg er helt sådan ensom, jo. Det... Ja. Jeg kan simpelthen ikke klare det med familie med jer. Jeg hader det, altså jeg kan... Det påvirker... Jeg kommer selv til at... Lade det gå ud over min krop, altså det... Kan du ikke hjælpe mig med det, altså? Kan du ikke det? Jamen, en af mine patienter har også haft det... På samme måde som du har, så jeg vil gerne henvise dig til en læge, så du kan få en recept på nogle lykkepiller, for det simpelthen det er ikke sundt for dig, når din vrede går ud over din sundhed. Så vil jeg gerne sige tusind tak for i dag. Her er min recept med min underskrift på, den kan du tage med til lægen. Jeg håber det kommer til at gå det godt, ellers må du endelig ikke tøve med at kontakte mig igen. Yes. Hey, velkommen. Vi har fået den recept, som Martin, du kan lige prøve at se. Ja. Ja, det er på lykkepillen i Storbjørn. Kom her. Værsgo. Husk kun 2 gange dagligt. Kan du ikke tage fjern der, eller? Nej, ellers så kan det godt gå galt for sig. 2 gange dagligt, det er maksimum. Okay. Så, held og lykke med det. Jo, tak. Og bare hjem. Jo. Hvad fuck laver du her, mand? Dingse? Shit, mand.
Help, I have done.